Hej igen. Jeg har glædet mig så meget til i dag. Sidste gang lærte vi om popmusik, og jeg har altså bare skrålet pop derudaf lige siden. Hvad må vi skal lære i dag? Sidder I godt? Så er vi klar til dagens afsnit. Ej, det var altså mega fedt, det der popmusik. Ja, det var det. Men jeg kunne altså godt tænke på noget med noget vild guitar og nogle syge trommer. Det kan være, du er heldig, at vi finder sådan noget i dag. Vent, hør lige. Wow, det lyder sejt. Hvad er det her for noget musik? Det hedder rock and roll eller bare rock. Hvordan ved man så, at det er rock? Tja, man kan som regel genkende det på lyden af instrumenterne. Musikken er så lidt rå, og gitaren er bare for vild. Wow, det er sejt. Hvad er det for nogle instrumenter, man bruger? Der er gitaren. Der er trommeslageren. Der er bassen. Og der er klaveret. Og så er der mig, forsangeren. Yes! Åh, sejt! Må vi prøve at spille med? Selvfølgelig, grib et instrument. Vil I også være med? Så snup et instrument, så jammer vi. Wow, hvor var det bare vildt. Rockgenren brager bare derudaf. Hvor var alle de instrumenter seje. Jeg kan næsten ikke vente til næste afsnit. Vi ses.